Nordisk Business Academys vision er at være førende inden for tilbydelse af AI-integrerede kurser, hvor vi skræddersyrer kurser for at møde fremtidens udfordringer. Som kursusudbyder, der har fokus på AI i undervisning, tror jeg, at Nordisk Business Academy har en stor rolle med at prøve at skabe et fundament for AI i undervisning. Jeg har lært en del om at automatisere nogle triviale dele af mit arbejde. Min forberedelse bliver effektiviseret ved hjælp af den her assistent her. Og det gør, at jeg kan få tid til at gå endnu dybere ned i nogle ting og blive endnu skarpere på nogle aktiviteter, eller blive endnu bedre til at lave noget fed undervisning. Jeg har bestemt ændret mit syn på AI, efter jeg har deltaget i kurset. Det er fordi, det har for det første været med til at nedrive alle mine fordomme over for det, alle mine bekymringer over for det. Og nu kan jeg, i stedet for at se som et problem, nu kan jeg bruge det som et værktøj, og bruge det som en fordel i min undervisning. Og vi i Nordisk Business Academy værdsætter al den feedback, som vi får af vores kursister, og bruger dette til at tilrettelægge flere kurser i fremtiden. Nordisk Business Academy har indgået aftaler med adskillige uddannelsesinstitutioner for at indsamle så meget viden som muligt for at tilrettelægge vores kurser, så de møder deltagerne i den øjenhøjde, som de er i.